Men her, hvor jeg faktisk befinder mig nu, det er i Hvidovre. Og det, vi ser herude, det er jo altså kalveboderne, den smuk solopgang jo her faktisk. Men det, vi ser lige foran os, det er altså ikke en del af kalveboderne, det er jo det er faktisk en have, som altså nu er frosset til is, og det er Henning Rasmussens have. Hvad tænker du, når du ser udsigten over din have her? Ja, det ser jo umiddelbart smukt ud lige nu, men vi var en anelse skræmt i går, må man sige. Det er jo ikke lige et vanligt syn, som vandet kommer så højt op, som det har været her. Og I har jo gjort en del, for at, nu har det trukket sig tilbage, det har været højere end det, men I gjorde også en del på forhånd for ikke at få vand ind i huset. Det kan vi se her om, hvad hedder det, sække og plastik. Kan du lige beskrive, hvad det er, I har forholdsregler, I gjorde? Ja, vi har fået fat i noget lidt dammspær, inden da vi blev varslet i går, at der ville komme det her for højt vandstand.